Jeg vil nu vise lidt om SkyDrive. SkyDrive ligger inde under personaleintra som et fanblad herinde. Og her kan man gå ind på vores SkyDrive den her vej igennem. SkyDrive er lavet af Microsoft og er udviklet til, at man kan gemme dokumenter i skyen. Det er ikke noget nyt, at man kan gemme dokumenter i skyen. Det har været man kun i mange år, men på skoleniveau er det her noget nyt, fordi man har nu 25 GB plads til at gemme på. Herinde kan man se, at man kan oprette et Word-dokument, Excel-dokument, PowerPoint-præsentation og OneNote notesbog. Til at starte med skal vi ind og ændre lidt på profilen. I kan se, at jeg har ændret mit navn til Jonas som mine initialer. Det vil jeg gerne lave om på. Så jeg trykker på profil. Og herinde kan man redigere detaljer. Hvis man ikke går ind og ændrer sit navn, vil der bare stå ens Unilogin brugernavn, det vil sige i mit tilfælde Jona 0484, og så vil det være svært for eleverne at gennemskue, hvem jeg egentlig er. Jeg trykker her på navnet, og her har jeg besluttet mig for at det skal være mere gennemskueligt, hvilken Jonas det er, at der skal stå Jonas Skovsbø, og for at samarbejde med de andre skoler også kan kunne fungere bedre, så skriver jeg, at jeg er på Egholmskolen. Fordi vi er også koblet op til Vallensbæk Skole og Pilehaveskolen. Så hvis man har samarbejde på tværs af skolerne, så kan det være en mulighed at gøre det. Nu har jeg ændret det navn, og jeg gemmer det i profilen og går tilbage til SkyDrive. Det gør jeg den her vej igen. Herinde kan I se mine egne dokumenter. Jeg har lavet nogle dokumenter her, som er oprettet af mig, og som jeg i nogle tilfælde har valgt at dele med nogle elever. Grunden til, at jeg har valgt at dele det med nogle elever, er, at det eventuelt har været nogle opgaver, som de skulle løse. Og derfor har jeg delt det med dem, sådan så de kunne løse dem inde i deres SkyDrive. Når de kigger på deres SkyDrive, vil mine dokumenter, som jeg deler med dem, ligge under dokumenter, som deles. Og når de så sender et svar tilbage til mig og deler det med mig, så kommer deres besvarelse herinde. Og I kan se, at jeg har en masse opgaver liggende fra elever, som har lavet opgaver og har delt det med mig. Man slipper for papirudgaven, og man slipper for at skulle rette i hånden. Så hvis man godt kan lide at sidde og rette på computeren, så kan man gøre det. Og besvarelsen kan man jo så også sende tilbage. Jeg vil vise, hvordan man deler et dokument med en anden person. Hvis jeg for eksempel laver et Word-dokument og siger, at jeg gerne vil dele det med nogle elever, så kan jeg kalde det test 5. Og så trykker jeg på erstat her under del med. Her har jeg oprettet nogle elever, og eleverne har oprettet mig i forhold til, hvem der er ens kontaktpersoner. Jeg klikker på vælg på listen, og her kan jeg så udvælge nogle elever, som jeg gerne vil have skal se det her dokument. Jeg har lavet det smarte, at jeg har opdelt den i kategorier, så hvis jeg for eksempel vil dele hele det her dokument med 9A, klikker jeg her, og så har alle i 9A mulighed for at se det. Så har man muligheden for at redigere, eller for at de kan se det. Og det er sådan, at hvis jeg bare vælger, at de kan se det, så bliver det et dokument, som de kan se, og så kan de sende en besvarelse på et andet ark. Hvis jeg skriver, at de kan redigere, så er det lidt kringlet, fordi her får de alle sammen mulighed for at redigere i et dokument. Det kan være en mulighed, hvis alle skal have mulighed for at skrive i det samme dokument, men det kræver altså, at det er den rigtige type opgave til det. Så her siger jeg bare, at de skal bare kunne se det. Så trykker jeg igen, og så kan man faktisk ikke se, at der sker noget, men nu kan jeg jo så skrive nogle opgaver til dem, og når jeg så har gemt det, så vil det så ligge inde i deres dokumenter, som deles, deres dokumentmapper, som deles. Jeg vil også vise jer, hvordan man deler et dokument, som man ikke har delt endnu. Nu kan man se for eksempel her dokument 1, der står der, at det kun er delt med mig. Hvis jeg beslutter mig for en dag, nu vil jeg gerne have det delt med nogen, så kan jeg gå ind under her, under vise oplysninger, ud til højre, så kan jeg redigere tilladelser. Herude har jeg også muligheder for at hente og slette og omdøbe osv. Men jeg skal trykke på redigere tilladelser for at få andre til at se det. Så herinde kan jeg igen vælge nogen ud, som jeg gerne vil have, det skal deles med.
vælger jeg bare en elev. Og siger, at den person kan se det. Og så gemmer jeg det. Man får mulighed for at sende besked til eleven, at nu er der altså kommet et dokument, men jeg vælger at springe over. Nu er dokumentet også delt med den person, og I kan se, at her står der personer, som jeg har valgt. Det er altså også delt med en anden person nu. Og nu spørger du sikkert dig selv, kan jeg overhovedet bruge Live at Edu til noget? Ja, det kan du, hvis du tit bruger computer i undervisningen, og du tit har brug for, at eleverne skriver et dokument herover, som de har brug for at arbejde videre på derhjemme. Før skulle de jo gemme med USB-stik eller sende til sig selv over elevintro. Men på den her måde, så er det meget nemt, for det ligger der med det samme. Det giver også mulighed for at dele dokumenter med hinanden, og lærerne imellem og eleverne imellem, og det åbner nogle muligheder for at lave nogle andre arbejdsformer. Så jeg anbefaler dig stærkt, at man bruger det. Måske ikke fra børnehaveklasse 1. og 2. klasse, men længere deroppe af er det i hvert fald et rigtig godt værktøj. Det kan godt være lidt for svært for de helt små elever.